Jeg tror, som danskere, der har vi en tendens til altid at se problemerne i EU. Og der er virkelig mange. En gang imellem skulle vi måske også lige huske, at vi er faktisk gode til rigtig mange ting som Europa, som europæer. Når vi arbejder sammen, når vi puljer vores kræfter, så kan vi faktisk mere end de fleste andre steder kan rundt omkring på planeten.